Jo, så er det tid til at køre mountainbike igen. Jeg er på vej til Bidstrup og skal køre det hvide spor, som det kaldes. Dirtbuilders har lige skrevet, at de har bygget og åbnet her for nylig en ny pumptrackbane. Den skulle ligge i forbindelse med det hvide spor, så den skal jeg se, om jeg kan finde og prøve. Selve sporet har jeg kørt én gang før, men det er lang tid siden, så det bliver sjovt at prøve det igen. Let's go! Flotte grankogler. Yes, det var det hvide spor. Virkelig mange rødder, men det gør ikke noget, når det er tørt. Og super fedt spor, lækkert flow, helt alt mølle der. Det var jeg stoked over. Nu er jeg her i bikeparken. Det hvide spor i Bidstrup, 100% et besøg værd. Specielt når det er tørt. Jeg forestiller mig med alle de rødder, at det er en rigtig glat omgang, hvis det er vådt i vejret. Den nye bikepark lige her for enden, eller ved starten af det hvide spor, helt sikkert også et besøg værd. Det er Dirtbuilders, der har lavet den. Dem, der også har lavet Plug and Play og Denny Valensbæk og ja, en masse andre steder. Det holder 100. Endnu en dejlig dag på mountainbike!